What's up? So gangster. Hvem er det der? Det er Kamper. Så er der lige... Så er der osteregn herovre. Osteregn. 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 Hvad er det? Hvad er det der? Hvad er det? Så har jeg sgu lige gået kold med en osteregn lige i næsen, hva'? Og så bliver den lige bustet på cam, hva'? Han faldt i søvn halvvejs igennem mad. Se der. Osteregn. Forgiv. Jeg burde gøre det næste måde. Nej. I det andet næste måde. Ja, lige præcis. Ja, nice. Det er nice. Og så lige ind i munden også. Nej. Ja.